Jeg står her i, Smørum Hundefold. Ja, uofficielt. Det er forfolden i Smørum, hvis man skulle finde den på et kort. Men på Google, der står der Smørum Hundefold. Fantastisk. Da jeg skulle google den her til. Jamen, den titel vil jeg gerne have. Det kan jeg leve med. Det er godt. Vi er her, fordi at jeg synes, det er vigtigt, at vi også får kigget på, hvordan er det egentlig, hundene har det her i vores kommune. Og i den forbindelse har jeg besøgt Smørum for at snakke med Ian, sammen med Katla og Kenya, for at kigge på Smørum Hundefold. Vi har hundeskov andre steder i kommunen, men her i Smørum er der officielt ikke noget, men der er noget lidt uofficielt, er der en hundefold her, som Ian sammen med andre passer og plejer. Vi har haft den kørende 4,5 år. Siden byggeriet derovre gjorde, at man fjernede alle forne, så fandt hundeejerne jo lynhurtigt ud af, at jamen, det var et fantastisk sted det her. Her kunne man gå, og man kunne have hundene fri, og man slap for alt ballade med, hvad end man løber i ude på stien af cykler og andet godt folk. Og lige siden der, jamen, der opstod en Facebook-gruppe, der netop hedder Forfoldens Hundevenner. Og der skriver vi, hvis nogen har brug for en legeaftale eller et eller andet, og så har vi så også kommunikeret, at vi har haft lidt problemer med hegnet. Så det har vi kommunikeret med hinanden om, og så vi har gået og sørget for, at vi har et fungerende hegn hele vejen rundt, og en låge, der dur. Og ellers så kan vi godt lide området, som det er, og vi går bare med vores hunde løs herinde og bærer en vis respekt over for hinanden som hundeejere, når vi er her. Så hvorfor er det vigtigt, at I har et sted som det her til jeres hunde? Det er jo vigtigt for hundene i deres anatomi, for de har brug for at røre sig, de har brug for at løbe rundt, de har brug for at opleve, hvad det er at være hund, og mærke naturen. Altså, de læser jo dagens avis ved at gå rundt og snuse, og hvad andre hunde og fortælle dem. Så det er den måde, de ligesom får brugt deres energi på, og får de ikke brændt deres energi af, jamen, så ved vi godt, hvor vi ender henne. Så har vi jo alle de der hundeproblemer, vi kan læse om på Facebook, hvor folk slås om det ene og det andet. Så derfor synes jeg bare, at det er skønt, at vi i Smørum har et sted, desværre uofficielt, vi vil gerne have det officielt, hvor vi kan gå med vores hunde, og vi kan gå frit, og folk ved, at der er løse hunde herinde, så går man herind, så risikerer man at møde en løs hund. Det har man ikke sagt, at man på nogen måder skal frygte for sit ved og vel, fordi alle hunde skal selvfølgelig opføre sig ordentligt og ikke være aggressive på nogen måder. Hvad skal der til, for det bliver officielt? Så vil jeg sige, det første, der skulle til, det var jo, at man anerkender, at det her det er et hundelufterområde, og man kan markere det meget simpelt med et skilt, og så vil det jo være rigtig rart, hvis man så også nede ved indgangen kunne få en skraldespand stående, som med jævne mellemrum ville blive tømt, hvor man kunne lægge sine hundeposer i, så ikke man behøver at skal slæbe dem så langt. Der er rimelig langt til den nærmeste skraldespand offentlige herfra. Og vi bærer jo et ansvar for at samle op efter vores hunde, så ikke det er sådan set det, jeg ser, og så muligvis en snak med teknisk forvaltning omkring, hvad kunne vi gøre ved hegnet for måske at gøre det smartere og bedre. Altså, i starten overvejede vi, da vi havde problemer med det, at skulle vi lave flere steder i kommunen, skulle sådan nogle lange hegn op, hvor man har lagt grenrester i, fordi så giver vi også vores kæreindsigter noget at leve med. Og det vil jo være en genial... Så naturhegn et naturhegn vil jo være genialt at sætte op. Så er der for insekter og andet, og det falder ind i naturen. Dele af området er også naturbeskyttet. Så det må man ikke ændre i, og det er der heller ingen af os, der bærer nogen interesse i. Vi elsker jo den natur, vi har i Smørum. Og det er jo, som jeg ser det, den luksus, vi har. Vi kan tage vores hund, og vi går 4 minutter. Så står du i et område, hvor du kan sådan set... Nu står vi og kigger ud mod beboelsesområdet, men hvis vi vendte ryg og kigger den anden vej, så vil vi kunne se, at vi står nærmest og kigger, som er vi i en skov. Altså. Og selvfølgelig kan vi høre bylivet bag os, men sådan er det at bo i en by. Der er byliv, og det skal der være. Der skal være børn, der leger, naboen, der slår græsslåmaskinen, og en hund, der gør i det fjerne. Altså det hører til byliv, ikke? Tak, Ian. Det er super godt for dit input. Og så lige en hilsen til Katla, som også får slappe af. Og Kenya, som også er træt af at vente på os.